Det er nogen, der hjælper brandfolket. Anna, tror du, det er virkelig ud? Nej, det er med vilje, mor. Nej, det var ikke med vilje. Nu må I ikke falde ud over kanten. Ja, men det var så dumt, som nogle mennesker kan være. Ja, han ser, der kommer den der ind, ikke? Og han har diamanter helt lortet op. Ja, og så kommer han med sådan en lille forbandet jolle, og tror, han er så dum, at han skal... Ja, det er det også.